Mit selvvalgte værk er Alkymisten. Og det handler om en ung forhyrte, som drømmer om en skat gentagne gange. Og han beslutter sig faktisk at opgive alt og smide alt, hvad han har i hænderne, så han kan følge sin drøm om at finde sin skat. Igennem sin rejse, så møder han en hel masse mennesker og kommer igennem en masse byer og krige og går igennem en lang ørken, en stor ørken, og det har en kæmpe indflydelse på historien. Hans plan er at følge sin sti, som skulle være gennemvejen til en skat, og det skulle så ligge omkring pyramiderne. Forsiden, som du kan se her, det er min mand, og man går ud fra, at det er selve hovedpersonen, og så i baggrunden er der sanden og pyramiderne, så man får en idé om, at personen på forsiden er selve hovedpersonen i bogen. Og så også en citat fra Jyllandsposten, som anbefaler læseren skal være drømmere, og det er ofte dem, der vil virkelig gøre deres drømme. Forfatteren hedder Paulo Coelho, og hans opvækst har været ret hård. For jeg har læst, at han har været i sindssyge hospitaler og forsøgt at stikke af, men det lykkedes dog ikke, og så videre. Da han blev udskrevet, kom han på jurastuderende, og det var så imod hans vilje, for det var mere hans forældres idé. Men han droppede ud allerede første år var slut, og så derfor beslutter han sig for at rejse rundt i verden. Og jeg vil sige, at det er et selvbiografi for forfatteren og hovedrollen i bogen her, fordi at man kan se, fordi personen her går igennem rejse og er meget opsat i sin drøm, og det virker forfatteren også til at være. Anmeldelsen af bogen, sproget, det er faktisk meget nemt sprog, men det er meget poetisk, da de involverer Gud, og de bruger også meget formelt sprog. De bruger ikke bandeord eller noget som helst. Jeg kan faktisk læse et citat op. Mænd fra hele verden er rejst igennem vores landsby, min søn. Det lyder i hvert fald ikke hverdagssprog. Det er mere formelt, vil jeg sige. Og kompositionen, det er det tredje person ental, altså det er ikke jeg-personen. Man hører dog hovedpersonens tanker og så videre, men det er mere tredje person ental. Og tidsforløbet, det er igennem et par år, men det springer ikke rundt i tiden, så det er også et meget nemt tidsforløb, man kan følge med i. Altså, bogen vil jeg ikke sige er super vigtig, men det tror jeg, som læser, så skal man være drømmer og gerne vil opfylde sin drøm. Så derfor vil bogen være god til at være bogen vil være god til at motivere læsere til at følge deres drøm.